på nummer 1. Ja, modtaget. Og vi er nummer 1, 94-55. Oscar 94-55. Vil du blive ud over vandet, til du er forbi menneskemængden, der står hen til bækken ved Blokhus, og så først gå ind på finale derefter, ned til finalen efter kampen? Ja, jeg bliver ud over vandet og undgår menneskemængden. 94-55. Og 10-42 er gået i holding ved den store rundkørsel. Hvad er mærket så hen? Ja, det, det, noget længere langt, det var langt oppe, ikke også? Ja. Super fint, det her. Ja, jeg kan godt høre dig, du er svag. Vi er, er lige på vej mod mærket, og vi har øje på, på nummer 16. Så lav, da lav han er.